this. Multiplikation. Symbolet, det kalder vi for gange, eller en prik, eller ingenting. Operationen, altså det vi gør, kalder vi for at multiplicere eller at gange. Resultatet vi får, det kalder vi for produktet. Og den modsatte regningsart kalder vi for division. Og der har vi det der tegn for. Multiplikation af brøker. Hovedregel. Når brøker multipliceres, ganger man tæller med tæller og nævner med nævner. Det er altså ikke nødvendigt at finde en fællesnævner. Multiplikation af ægte brøker. Hvis vi skal multiplicere to brøker med hinanden, lærte vi før, at man skal gange tæller med tæller og nævner med nævner. Vi har to brøker, 2/3 og 1/8, dem ganger vi hinanden. Det gør vi ved at sige tælleren 2 gange 1 og nævnerne 3 gange 8. Så får vi 2/24. Som vi har lært tidligere, så skal man altid i brøker forkorte til mindste forkortelse. Vi får derfor 2/24 forkortet med 2, det giver 1/12. Multiplikation af heltal og brøk. Vi har her heltal 3, som vi gerne vil gange med vores brøk 1/8. Vi ganger altså vores tæller med tælleren og nævner med nævneren. Vi får så 3 gange 1, som er 3, og 1 gange 8, lige med 8. Så når vi ganger vores heltal 3 med 1/8, får vi altså 3/8. Læg mærke til, at vi lavede 3 om til en uægte brøk. Multiplikation af blandede tal og brøker. Vi har en hovedregel. Den lyder: når man ganger et blandet tal med en brøk, laves det blandede tal om til en uægte brøk først. Multiplikation af blandet tal og brøker. Vi har et blandet tal, 1 plus en halv, og så har vi vores brøk, 1/5, som vi gerne vil gange med. Det første vi skal gøre er, at vi skal lave det blandede tal om til en uægte brøk. Vi har 1 plus en halv, det bliver til 2 halve, altså 2 divideret med 2, det er 1, plus en halv. Når vi lægger de to brøker sammen, så finder vi, at vi får 3 halve. Nu har vi lavet vores blandede tal om til en uægte brøk, og kan på den måde gange vores to brøker. Det gør vi ligesom før ved at sige tæller ganget med tæller og nævner ganget med nævner. Så vi får 3 gange 1, det giver 3, og 2 gange 5, det giver 10. Så vi får 3/10. Det er nu tid til, du skal svare på spørgeskemaet, der passer til filmen. Som altid, så kan du altid gå tilbage og se filmen så mange gange, som du har brug for.